Så er Marianne på vej opad. Det sidste stykke på stigning. Jeg er lige gældt mig selv fuldt ud for at komme op ved hende. Så er jeg pulsen den hamper. Men kære kone. Sådan. Og hun gjorde det. Æbe katter. Nogle små nogen med nogle gode lårbasser. Men de er bange for hunden, der går rundt hernede. Jeg må spille om mig. Skal ned efter mad. Hvad er det? Bananer. Vi elsker bananer. Vi har bare kilo mere. Så er vi ved at være lidt væk fra bjergene igen. Nu er landskabet fladt, men frodigt. Grønne marker og træer og hister her. Og et bananskræl rødt er også herovre i baggrunden. Han synes, det er skægt at kigge lidt på det. Så er Marianne givet ham en banan. Ja, det er så. Hvor man nu ven. Ja, det er godt, vi kan få. Marianne, hun er kommet fuldstændig i julestemning i dag. Hun sidder ved at prøve at flette en guld julestjerne. Lige nu der er det brugsanvisningen, som nøjes gennemlæses. Vi vender tilbage senere, når hun er kommet bare lidt længere hen i processen. Så er Marianne blevet færdig med hendes julestjerne. Den ligger pænt krøllet sammen hernede, så kan man tillade sig at sige, at det var manglende succes. Tihi. Okay. Så nu har de taget dit billede af, og så nu er Marianne ved at blive interviewet. Det har det været helt skægt. Det er ligesom om vi har jagt det sted i byen. Vi starter september fra Danmark. Det er lidt skægt, at det er så spændende her. When we have finished 6,200. Lille Marianne, hun er ved at betale for det, vi har spist, og omkring hende, der står der bare en helt klynge af mennesker. Det er fuldstændig vildt, hvor mange der altid samles. Men det er især sygt. Og det er jul! Og det er jul! Glædelig jul, siger vi til kammerater, til hinanden og til alle. Alle, der er kristne. Jeg kan se, hvad det er i de to pakker, ja. Ja, vi glæder os. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Hvad skal vi dog finde på? Vi kan bare tage og cykle. Kykle, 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 kykle. I aften er det juleaften, der er længe, længe til. Et af vanlige sjæle, der finder til. Vi ved det ikke rigtigt. I aften er det juleaften. Hvor er ham, Santa, henne? Hvad vi er? Vi er på Metro Resort, hedder det. Mm-hmm. Fordi det er den 24. i dag. Mm. Og vi har virkelig flottet os. Vi har rensdyr i haven. Det har vi nemlig.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. La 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 la. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Juletræ. Vi skal også se, om vi kan ringe hjem. Men det bliver bare herfra, vi gør det. Vi kan det spare for julen. Vi kan det her. Prøv lige se, det her er dejligt lille søde juletræ, som vi har passet på i mange dage efterhånden. Det har vi jo fået af Sille, Mikkel, Lara og Ronja, og det er jo bare... Ja, vi skal spise her, og ved 20:30 til, der vil vi bestille champignonsuppe, og så får vi noget kylling og noget ris og så noget brød til. Det er, hvad det lige kan blive til. Ingen dessert, men vi har dog en mandel, vi skal proppe ind et eller andet sted. Ja, som I ser, så er det mest heldige ved julen, det er lige hernede, det er jo mandlen. Og den skal stoppes i en suppe eller i en risblanding eller ned i tandoori-kylling eller hvad vi nu finder ud af. Men den er altså her. Nå, lige der, ja. Julefreden, den har jo sænket sig over det lille værelse her, fordi nu har vi jo fået maden, og det ser jo helt fint ud. Det går og hemmeligheden bag denne her ret, det er, der ligger en mand nede i der, ja. Og vi har fået vores suppe her, som er mushroom-sup. Og tilsvarende her. Ja, og så er der en plain naanbrød, og det er noget, der hedder jihai rice, det her. Og det var chicken tandoori, vi har fået. En helt kylling uden. Og lige om lidt, så kommer vores sodavand, og så får vi også lige noget mineralvand. Ja. Og så står der her, glæde til jul åbnes 24.12, mens I spiser anden i karri. Og så har de... Hvad har de lavet derinde i? Sådan en der. Hvad står der? Sådan nogle. Altså åbnes 24.12, mens vi spiser anden. Der står kæreste Heidi og Marianne. Her langt fra bor I, opholder jeg og nyder det. Og skal fejre juleaften, skal der lyde et stort glædeligt jul og lykkebringende nytår. Vi glæder os til at se jer og høre jer fortælle om alt, hvad I oplever. Vi vil hermed invitere jer på middag, når I alligevel skal til Aarhus og købe og indløse gavekort. Kærlige julehilsner. Os to, far, mor, svigerfar og svigermor. Pas på jer. Ja, vi har jo så gjort det lidt forkert. Vi har jo ikke danset juletræet endnu, men det går jo nok. Jamen det er jo, hvad er så det der, en fin grøn kuvert, eller hvad er det for noget? Til forkælelse, så står der, spise ude, massage, indkøb. Og hvad har de så fundet på? For er det indiske da? Penge? Det er indiske så. Penge, ja. Hvor meget? 1000. Er I klar over, hvad det er? Det er en helt overnatning. Sejt. Ej, hvor fedt, mand. Ja. Vi har fået 1000. Det er faktisk jo vores juleaften. Ja. Sådan mere eller mindre, for vi har givet 850 for at bo her. Ja. Ej, super, mand. De er simpelthen for til forkælelse, spis ude, massage ind. Ja. Godt lave noget fis og danse som juletræet og så optage. Nå, så, ja, så filmer den bare vores fødder. Når vi har trækket dem her op, sådan. Du behøver sgu ikke gøre sådan, men du kan bare sige sådan der. Nå, ja, det er rigtigt. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt, nej, det er ikke sandt, for dagen mellem kommer fasten. Nej, ikke sådan, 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 nej,